goddag. Vi er på Hellerup station. Vi er mig, Theodor, William og Heinz. Og vi har valgt at her kørt både regionaltog og S-tog, ja. Og det er derfor, vi har valgt det. Der er meget at tage fat på. Præcis. Og så er det meget specielt, fordi F-banen kører ind på perronen, og så skifter på den anden side igen, som vi har sammen med i videoen. F-toget kører ud til terminalsporet hen over en diamant. Bremserne og hydrauliksystemet kan ses i forbifarten. Det opdages, at S-toget er eldrevet. Mange ledninger og master er spredt over hele arealet. På terminalsporet venter toget omkring 5 minutter, indtil perronen er fri igen. Linjenavn og destination kan skiftes på alle tog, hvilket betyder, at de kan køre på alle linjer, hvis der er behov. Toget kører ind og optager de nye passagerer. I baggrunden opdages Øresundstoget, der er modeller IR4, som også er eldrevet. Den specielle danske front medfører en bedre sammenkobling med andre togsæt. Den gamle stationsbygning med orange mursten opdages bagved. Skinnerne ses her være fæstet til både betonsveller og træsveller. Skinnerne er sat fast med fjederklammer og ligger på stenballast. Mellem skinnerne kan der ses kabler til TTC-systemet. På den modsatte side af perronen ses noget specielt. Skinnerne er fæstnet direkte i asfalt. Dette forøger besværet, når det skal vedligeholdes. På billedet kan der ses en diamantkrydsning. Disse krydsninger gør, at toget nemt kan omdirigeres til andre retninger, skulle der være behov for det. Langs med skinnerne ses ATC-bokse, som er det gamle bremsestyringssystem. Lige for tiden er dette system ved at blive udskiftet. Det nye system, ERTMS, som er et system, som også indeholder hastighedsstyring og signalstyring. Systemet er i øjeblikket under ildrundingsfasen på Hillerødbanen. European Rail Traffic Management System skal installeres i hele Europa. Systemet skal sikre en mere sammenhængende signalløsning på tværs af landsgrænser. 80% af de signalfejl, vi har i dag, skal forsvinde, og omkostninger på drift og vedligeholdelse reduceres. Toget kommunikerer via radiosignaler med centrale kontrolcentre, og lokomotivføreren får sine informationer direkte på et display, og der er ikke længere behov for faste signaler. Her kan vi se understellet på S-toget. I understellet er der indbygget bremserne, som er både hydrauliske og elektriske. Tidstavler som denne hænger på de fleste stationer. Det viser, hvornår toget kører, og hvor det kører hen. Dette varierer alt efter om det er weekend eller hverdag, og hvilket tidspunkt på døgnet du skal med toget. Denne tidstavle er fra kystbanen i nordgående retning. Tavlerne er også at finde på S-togsperronerne. Tavler som denne er efterhånden ved at være en ting, som kun er for turister eller folk fra udlandet, da det meste information kan fås gennem internettet eller apps. Derudover findes der også ofte elektriske tavler, som også informerer en om det. Dette er desuden en public timetable, hvilket betyder, at den er for forbrugeren, og at der bagved ligger nogle tidsbuffere, som kun er synlige for de ansatte. Når Øresundstoget afgår, opdages signalskiftet. For øvrigt et meget flot ET-tog, også kaldt for Contessa. Kan køre maks 180 km i timen. Nu ses signalskiftet kort rødt, altså til dobbelt gult.